David og Villas, yes. Du er mærkelig. Du er med, Villas, bagpå. Hvad er Villas? Ja, det er jorden. Kom, her er William. Bare hold dig klar til, fordi... William, pas du på bagved dig! Det er godt, det der, Thomas. Villas, kom ned. Ja, kom igen. Lidt mere mad på at aflevere. Nej, William! Vi skal spille nu! Stærk, Olli! Kom nu, William, på! Kom nu, vend rundt og kig! Vi skal altså lige op i tempo, BSV. Hey, gutter, Villas er modsat. Lad os prøve det her nu. Lige frem. Ja, det er okay. Du har William K. helt over. Ja, det er flot spillet, William. Nej. Omstilling, BSV, kig op. Stærk, Simon. Igen. Kom, Mark, Clem. Ja, den her, William. Godt, Oliver. Ja, det er rigtigt, Oliver. Klem på at trække ned i banen og få den der. Bare læg den på jorden. Spil. Spil på jorden. Villas! Ja, det er flot. Og hvad så der? Kom, Oli. Villas, så kører I... Villas! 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 Det er Villas! Kom, kør ned i hullet! Kom, kør, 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 kør! Godt, Olli! Godt spillet! Sådan! Godt, Olli! Wow, udmærket, William! Kom, kom, kom! Er de hjemme af, både Villas og William? Godt, Simon. Simon. Stærk, William. Villas, følg med. Over i siden. Godt, Clem. Kom, Mara. Ind og få fat i den. Godt, Villas. Godt, det er. Kom igen, gutter. Godt presset, tror jeg, Villas. Ja, det er dig, Simon. Kom her, op til ham. En af jer, op til ham. Simon, så kør bare op. Flot, Olli. Villas kommer modsat. Og modsat? Ja, det er også flot. Simon, Simon. Godt træk det der. Kom lige for en lille. Tænk hurtigt. Villas, du bliver lige hjemme lidt. Kom bare, Sæb. Villas. Stærk, godt, kom nu ud, Oliver. Kom bare, tag turen med frem, Sæb. Kom her, William. William, hele vejen, William. Hele vejen, William. Godt, Sæb. Godt, Sæb. Sådan. Op igen, gutter. Kom, Villas er der, og løb i hullet. Igen, igen, William. Kom igen. Kom, klar, lidt her, så ryk ind i hullet på midten. Olli. William. Eller Villas. Så kører manden lidt. Ja. Han er helt vejen.
Kom igen, Vilas. Fra start af. Der er så plads derovre, så der er ingen grund til at begynde at gribe ind. Sådan. Sæbber videre. Ja, han er okay. Kom bare, Olle. Bevind sig. Godt lagt, Olle, i det der. Så er der anden der. Kom på den over til. Kom igen. Jeg skal sætte prøve på den, ikke? Du prøver at smide dig helt på toppen. Så prøv det. Hva? Nej. Det der ene. Fem og 40 sekunder, Mikkel. Ryk. Følg med bagpå, William, på. Sådan. Flot, Vilas. Ja. Og så er der gået 10 minutter. Hej, William. Kom, Vilas, der er mærk, som jeg stiller. Kom igen, kom igen. Jækkerød indkast. Hvor er kommet det der? Fem baglands, der. Ja, det er fint. Der er Vilas. Ja, ja. Ja. Rigtig, William. Hvordan? Rigtig pres, det der gutter. Det er dig, Simon, du følger med herude. Godt, Sepp, du holder fast også der. Pas på udspark, den kommer langt nu. Ja. Kom her. Godt, kom ud, Olli. Godt, Olli. Ja. Kom her, Vilas er der lige på. Hey, hey, hey. Kom, Mads, tag op i tempo. Sepp er der, Sepp er der. Sådan. William er der, eller Vilas er der der. William er modsat. Stærk, Simon. Kom, Vilas. Bund. Og igen, Ken. Kom og have fat i den. Simon, så må bare lige stå lidt op. Ah, Simon, lige lidt mere saft. Kør. Mere fart på, Simon. De afleveringer. Vi lader os med på midten. Kør nu med. Ja, kom igen. Kom, vi lader os. Så kør den bare. Op igen. Sepp, kom bare. Du skal frem på ham. Godt læs, Sepp. Tro på den, Vilas. Tro på den. Simon, du er med her. Kom her, følg med, Simon. Den kommer der nemlig. Den er ude. Tag den hurtigt, Simon. Sepp er der også. Sepp! Og modsat til William. William er der. Godt spillet, drenge. Baglæns. Vilas er der også. Vilas er der, Simon. Hej, Simon. Nej, William. Vil jeg rundt og kig. Kom nu, med Simon, Kalle. Kom her, vi skal fat i den igen. Vil jeg så trække dig ned i midten der? Løb, Simon.
Og så kører midten, William, på. Kom nu. Til Simon. Bare kør den nemme, Villas, tilbage til Simon, ikke? Tværs. Kom. Kom igen, Sepp. Simon. Det er så lidt underligt. Kom her, Villas. Læg pres på. Hvem skal du have den her? Kom igen. Simon. Ja, det er i orden. Simon er ude igen. Gud, der er snak sammen. Ikke? Kom, en frem til ham. Godt, Simon. Simon. Kom her. Vi lader stadigvæk bevægelsen. Her. Sådan. Sådan der. Udmærket. På modsat. Du skal styre på det. Sej, Simon. Få nu under kontrol. Villas er der. Ja, okay. Mod, Villa. Kom her, Kina. Prøv at se. Nu hænger vi tre mand. Hvem nu er det sikre? Godt, William. Villas. Tak igen, William. Godt, William. Godt, Sepp. Du kører bare. Kør bare, Sepp. William bliver. Kom her, William. Godt taget, Oliver. Godt, Oli. Oli. Det er rigtigt. Nu! Ja, kom her. Det er rigtigt. Tilbage til Simon. Igen. Han er ude. Se bare. Kom igen. Vi holder lige tempoet op. Kom her, Simon. Simon modsat. Kom igen, Clem. Tro på den. Ja, det er udmærket. Ej, Julia, stop så. Ud af banen. Niklas! Rigtigt, Alexander. Lidt ud af der. Ja, det er udmærket. Klem mig lige op. Kom med, Simon. Kom med, Simon, nu. Simon modsat. Simon her. Røg.